Kan du lige gå tilbage og sige hej til kameraet? Sådan der. Lidt mere tilbage. Sæt dig ned. Lidt mere tilbage. Kan jeg lige vinke til kameraet? Hej. Kan du lige filme til kameraet? Se dig og dig og se dit og det. Ja. Se der. Kan du gå tilbage og vinke til kameraet? Hvorfor? Kan du sige far? Nej. Kan du sige far? Hvad er det?